Også, Så er vi tilbage. Tilbage. On track. Episode 5. Jeg testede bare lige om jeg kunne trække stik ud, uden der kom sådan noget. Kan man godt skyde igennem her, det tror jeg ikke. Okay. Hvad er det? Og det her, det er jo fancy. Ja, men jeg skal gøre den rigtig pæn. I må bare lige holde udkig imens. Ja. Vi skal ind i junglen nu. Ej, jeg burde næsten skaffe det sand, der ligger derovre, også lave vinduer til hus, altså. Ej. Bare sådan rigtig fancy. Ja, det skal jeg love for. Vi burde næsten lave en dør, og så hvis vi har noget redstone, så laver sådan, at når man... Så skal det være en iron door. Pas på. Ja, lige præcis, så... Vi burde på... næsten gå over i junglen. Jeg kan lige bare gå efter at bygge hus lige nu. Jamen, hvad skal vi ellers tage os til? Vi har jo de her, vi har det hele. Vi går ind i junglen, og så kan vi gå efter players. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal komme ned egentlig. Jeg har ikke min spand. Okay, Emil, du havde min spand, havde du ikke? Hvor meget er det? Sæt den lidt på jorden, der udenfor. Hvor meget er det et golden apple gear? Det kan jeg ikke huske. Jeg tror, det er 2 eller 3. Prøv lige at sætte en spand vand udenfor. Okay. Emil, udenfor. I'm coming, ja. Bare sæt den på jorden. Det er fordi, du vil hoppe, ikke? Ja. Det der, kan du nå det her? Ja. Skal vi ikke gå i junglen? Det ved jeg ikke, nu vil jeg lige designe det her. Jamen for helvede. Design det. Okay, 2 sekunder, jeg smelter lige noget glas. Jeg bevæger mig stille og roligt derovre. Okay. Er der nogen, der har et æble? Nej. Der er et skelet over i junglen. Jeg ved det. Jeg bevæger mig lidt udenom. Eller prøver. Var der gået 80 minutter? Ja. Okay. Så det er episode 5 det her, ikke? Der er rødborderen. Guys, rødborderen er lige herovre. Hvad? Hvor? Hvordan kan den allerede være her? Kan man se den herfra, eller hvad? Det er chat. Ja, det ved jeg ikke. Jeg kan i hvert fald se den. Jeg står lige foran den nu. Højst 100 blocks væk fra huset. Så begynder vi jo sgu at kigge efter playhouse. Og prøv at se alle de spillere, der stadig er med. De må sgu da være tæt på, så. Ja, lige præcis. Så er det måske lidt dumt, at jeg løber helt alene. Ja, det er det måske. Jeg kan altså ikke se... Jo, jeg kan også se borgeren. Jeg troede lige, at det var en mod... Jamen det kan det godt være, vi må hellere løbe tilbage og holde sammen. Så er de jo tæt på alle sammen. Jeg er inde i huset lige nu. Ja. My Julix, vi er her. Jeg kan godt se jer. Ja. Der er en zombie på vej ind fra vand. Måske er de bare alle sammen under jorden egentlig. Jeg nakker lidt under den her spider. Tror jeg. Skal vi ikke lige spørge? Så kommer de bare ned under os, og så mwahaha. Jeg vil lige have den her spider, det kan være... Ja, der var noget string. Godt. Prøv at se, hvor flot det er bøndet. Ej, hvor er det egentlig nervepirrende, at der er så mange folk tæt på. Man ved det bare. Og man ved bare ikke, man kan bare ikke se dem. Right. Skal vi ikke have en dør? Iron door, så man kun kan åbne fra en lever indenfra. Vi skulle bare have marked sådan mega meget obsidian, og så bare lavet hele vores hus ud af obsidian. Ej, så bliver vi ikke mine ind. Jeg går også lige op og holde udkig. Ja, god idé. Vi skal altså have en derop. Ja. Så kan vi skifte med vagter. Jeg tager klokken... Jeg har ikke upgradet mit svær endnu, burde jeg gøre det? Okay. Så er vi er der i hvert fald, altså vi er ikke guld holder ned, eller guld. Ej, hvor godt, Mikkel kom på sidste plads. Hold kæft, jeg skal glæde ham med det. Team Blue is out. Team Blue, der er kun Kongsi tilbage. Ja, jeg fik sjovt. Hvad, hvorfor er der ikke noget vand her? Burde vi egentlig ikke lige lave en Infinity Water Source? Eller Infinity... Jeg laver egentlig lige guld. Det irriterer mig, det her. Jeg vil have et guld. Et guld. Kan, Emil, kan jeg ikke lige få nogle pile nu, hvor jeg står op i... Jo, helt fint. Får lige 14 der. Tak. Det er bare nu, hvor jeg står derop, så det er måske godt, at jeg har nogle pile. Ja, har du gabbel? Og vi skal til en champ. Holy moly, det ser jeg sgu da også imod. Ja, jeg enchanter lige min ting. Hvis du nu skulle komme kan du enchant... kan du enchant en bue? Ja, jeg kan godt. Holder I udkig deroppe? Ja, jeg ved ikke, hvad det er.
Det gør jeg lige. Det er fancy noget. Jeg synes, den her base, den er meget diskret bygget. Det er virkelig vildt. Ja, ja. Bare sådan totalt højt cobblestone hus. Jamen, jeg takker. Yes. Vi tiltrækker jo folk. Det er mega smart. Og så når de kommer, så har vi... Åh, vi skal have en fælde ved døren egentlig. Vi laver sådan en dør, ja. Og så skal vi have sådan en fælde. Så den falder ned i lava eller sådan noget. Lige ned under treasure plate. Eller pressure plate. Treasure plate. Okay. Okay, undskyld. Burde vi gøre det herover et eller andet sted? Her. Jeg gør det. Okay, jeg går op og holder øje udkig imens. Du lige derovre. Yes. Ja. Jeg har bare ikke mistet noget liv overhovedet. Pas på æslerne. Sådan der. Jeg kan ikke komme ind nu. Jeg kunne til at sætte jern derinde. Okay, jeg har fuld protection 1 nu. Fedt. Seriøst? Ja. Okay, det gør jeg også lige så. Jeg holder udkig imens. Så kan du skifter vi lige hold post, der. Når I er færdige. Topper. Hvad? Ja, der er noget jern der her. Hvad skal jeg bruge jern der til? Vi sætter den her, og så under pressure planen der, og sætter vi en eller anden fældelagt i noget, det burde være mega nice. Under en player! Der er player! Øst! Lige udenfor! Det er Fuzzy. Og jeg kan se dem, de har diamonds, jeg spiller diamond. Jeg kommer nu. Det er Mathias, fuck. Må jeg spise med golden? Jeg spiser golden apples og sådan noget. Det gør jeg også, det gør jeg. Nej, jeg gemmer mig herinde. Åh, de kommer ind, Ah! Shit, man, den der bow der. Åh, hvorfor har du ikke noget? Nej! Åh, de jagter mig. Hjælp, kom så. Jeg kan ikke det her, drenge. Yeah. Nej, det er nu. Nej, er I døde? Jeg fik... Nej. Hvor er det nederen, mand? Hvor er det nederen? Jeg er ramt. Mit hjerte. Oh. Jeg bliver altså lige nødt til at se fighten. Jeg tror, de har mistet mig. Mit hjerte banker, mand. Ja, mit år. Hvem er... Ved I, hvor de er? Hold jokket på heste, de har. Jeg må ikke sige det. Jeg fik et held på Mathias. Nå, nej, du må ikke sige det, det er rigtigt. Fuck, mand. Nej. Jamen, jeg ved godt, hvor de er. Men... Det er bare dårligt, at vi ikke kan få nogen af dem ned. Men jeg må jo ikke snakke med jer mere. Nej, men... Vi smutter også nu, tror jeg. Ja, okay. Så det var i hvert fald hyggeligt at se. Ja, det var hyggeligt at se. Det var godt kæmpet, drengen. Måske skulle jeg bruge noget andet tid end at bygge et hus. Men det har taget alvor. Jeg har ingenting, jo. Nej. Shit, mand. Har du jeg tror ikke, jeg må snakke med jer mere. Nej. Så, vi ses i hvert fald. Ja, vi ses. Hej. Hej. Det jeg lov. Okay. Vi er alene. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre lige nu. Jeg er sådan rimelig lost. Jeg spiste med golden apple. Jeg tror, de er løbet væk. De andre. Men jeg må hellere stå lidt og vente. Okay, hvad har vi? Vi har full iron. Jeg håber ikke, de har taget mit internal table. Vi må hellere løbe tilbage. Nej, det kan vi jo ikke. Vi kan jo ikke løbe tilbage nu. De står sikkert og bevogter mine ting. Fuck, mand. Okay. Det var her, hvor vi startede egentlig. Der er et skelet. Det er lige i nærheden. Okay. Vi må hellere lige gå op og se, om vi kan se noget. Top var han. Ja, okay. Jeg ved virkelig ikke, jeg er sådan rimelig lost lige nu.
er egentlig lidt dumme, hvis de ikke står. Okay, jeg skruer lige hurtigt in-game sounds lidt op. Oh shit, den er helt op. Well, no, man, så skruer jeg op for min lyd selv. Okay. Jeg er virkelig bange. Jeg ryster lige nu. De står sikkert lige nede og holder øje med huset. Jeg har en idé. Jeg tror, jeg ved, hvor de er. Måske de kunne godt gemme sig derinde. Jeg blev bange. Okay. Jeg kan ikke lide de der kaniner, der bare hopper. Jeg tror bare, det er players hele tiden. Well, de har ikke... Wow, de har ikke taget mine ting. Projectile protection 1. Unbreaking. Okay. We got this. No way. Det var Benjamin. Benjamin er den. No way. Nej. Benjamin. Han ved, jeg er her. Nej, han ved ikke, jeg er her. Tror jeg ikke, han gør. Shit. Nej. Ja, han ved ikke. Han gik igen. Han løb væk. Han har taget alt guldet. For helvede. Jeg må lige hurtigt interne det her. Nej. Nå. Okay. Hvad gør vi så nu? Vi kan altså ikke være herinde. Vi bliver nødt til at løbe længere væk. Og det er også nat. Vi skal under jorden. Det her er alt for risky at stå op ved. Vi skal lige hurtigt tage alle de nødvendige ting. Et crafting table er nødvendigt. Det her er nødvendigt. Hvad er det mere nødvendigt? Det der. String, pinde, cobblestone, gravel, uld, jord. Ja. Masse træ. That's it. Noget iron måske. Vi har intet iron. Jeg har nogle diamanter, though. Hvad er det her til? Jeg ved det ikke. Okay. De andre, de døde jo. Havde de ikke noget på sig? Okay, det er det for risky. Vi skal længere væk. Okay. Den her vej. Det bordede det der. Bordede lige her. Shit. Og alle de spillere. Det er fucking uhyggeligt at tænke på, jo. En creeper der. Vi skal under jorden. Vi må gøre det lige. Shit, ikke der. Okay. Vi må bare holde os i live, og så håbe på, at de andre de kan få hinanden lidt ned. Vi skal ikke grave os ned så langt hen ved bordet. Hvad med min spand? Den er død. Eller væk. No way. Vi går ned her. Kan jeg ikke lige få mine fakler? Hvad var det? Yay! Well, vi går også ned. Jeg kan ikke se borderen. Graver mig ned her. Ja, så det er det fint, ikke? Sådan der. Vi laver lige en underjordisk base her.
Åh, Mikkel døde. Åh, nej, det var... Det er fordi, når man dør, og man så logger ud, og så logger ind igen, så er der sådan en lille fejl med, at man måske ikke lige er i... Spawner et forkert sted. Okay, well, fik vi taget kisten med? Nej, vi gjorde det. Åh, jeg ryster stadig. Okay, det var sådan en der. Bum, bum. Det var måske også lidt dumt at lave den der, hvad hedder det, den der base der, vi havde lavet. Well, sådan er det jo. Eller noget. Lad mig se. 14 diamonds. 14, det giver 7. Vi skal stadig have en mere. Det er 4. Det er 9. Men det er 7. 7 plus 5, det er 12. 8. 8. Hvis nu vi laver en... Ej, vent, de tog jo også. Åh, oh, fuck, man. De tog en charm med tablet. Åh. Oh, shit. Vi skal måske ned og have skaffet noget mere, så. Det går i hvert fald lige dernedad. Det kunne være så fedt, hvis vi lige hurtigt fandt nogle flere diger. Og så... Hvad tager vi med? Vi lader det her stå heroppe. Med diverse ting. Så kan vi eventuelt tage... Det der... Vi tager det bedste med ned. Det der til en bog. Noget læder. Ja, det har vi der. Det der. Pilene. Åh, dem har de også taget. Vent, at vi har ikke nogen fjer eller kul. Det er også meget godt, de har med. Og crafting table. Bum. Så går vi ned. Så lader vi resten være her. Hvor langt skal vi ned? Okay, lad 49. Der er lang vej ned. Okay, vi gør det på den hurtige vej. Bare derned af. Hvor er det nervepigerne, mand. Shit. Hvem var det? Det var Fossi, Mathias. Åh, oh, shit. Det er bare det bedste hold. Hvorfor skulle vi også lige møde dem? Der er ikke rigtig noget, vi kan gøre ved det. Vi er alene. Det er Kongsi for den sags skyld også. Vi kan team op med Kongsi. Hoho. Nej. Vi kører alone. Jeg tror faktisk ikke, at man må team op med de andre. Okay. Er vi ikke snart nede i bunden egentlig? Der er 14. Ja, så er vi dernede nu. Så miner vi bare. Kom nu med nogle diamonds. Vi laver lige hurtigt noget her. To iron. Vi laver lige hurtigt sådan en her. Vi skal have noget iron. I en fart. Hov. Kom med noget iron. Men vi sætter lige hurtigt det her op til at brænde. Noget kul. Resten af det der iron. Godt nok. Kom nu hurtigt, iron. Så kan vi hurtigt få lavet sådan en pickaxe ting. Tingy wingy. Nope. Okay, der er redstone. Men intet iron. Det er bare perfekt. Her. Oh, ja. Yeah. Nice. Iron. Okay, vi har noget iron nu. Vi skal, næste step, det er vel egentlig, vi er næsten helt back from scratch. Alt det der guld, vi fandt, det er bare til ingen verdens nytte endnu. Skal have noget dia, dog. Jeg må lige hurtigt få skaffet mig, eller få lavet mig den her. Bum, bum. Hov. Sådan der. Dia, kom til mig. Oh, der er gået 100 minutter. Tusind tak, fordi I så med. Ja, vi ses i næste episode. Oh, der var Kongsi lige død. Shit. Well, ja, vi ses i min næste episode herindefra.